Skønhedsindustrien boomer. Plastik er blevet the new normal. Skønhed giver magt. Og nu kommer du helt tæt på de selvbestaltede konger og dronninger i branchen. Mine venner kalder mig jadedoktoren. I den kosmetiske branche er jeg jo kendt som botox-kongen, og det er jo ikke for sjovt. Før i tiden solgte jeg facaderenoveringer på huse. Nu er det bare på mennesker. Jeg ved ikke lige, hvorfor de sidestiller os to. Om jeg er den bedste i Danmark? Tja. Dagen er der helt klart anden for ret kort tid. Så er det klinik af her, så kan de andre ligge hernede og fedt rundt. Plastikkongerne. Premiere onsdag kl. 21 på Kanal 4.